Skal du være med til at slå æg? Og lave kage? Ja. Skal vi lave kage? Ja. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal mig og William lave... skal vi lave i dag? Hej. Vi skal lave Nutella-klat kager. Ja, du må gerne slå ægget ud, skat. Skal du have den? Ja. Nej. I kan lige se, hvordan kagerne kommer til at se ud. Selv tak. Det eneste, der skal i, det er 150 gram mel, og der bruger jeg sådan et glas her, for det er næsten 100. Vent. Ikke endnu, vel? 150 gram mel, og der bruger jeg den her, det er sådan cirka, jeg har ikke sådan et måle-bolle-ting. Så bruger jeg næsten en hel Nutella. I skal lade lidt blive tilbage, så skal i en pose bagefter og puttes ned i hullerne. Det vil sige, man har kagen her. Så laver man huller i, og så putter man Nutella i, når det er færdigt. Nej da. Udover skal I bruge et æg. Så et æg, 150 gram mel og næsten en hel bøtte Nutella, og det skal være rigtig Nutella. Ej, skat, mor, hun har glemt bagepapir. Nej, det har hun ikke. Der er bagepapir. Se. Se. Der er bagepapir. Hvad spiser du? Ja, det er melon. Er den stor? Ja. Jeg er stor. Er du stor? Ja. Yeah! Skal vi bage kage nu? Ja. Yeah! Kan du sætte dig ned så? Kan du sidde ned, skat? Ja. Det var godt. Hvor mange æg skal vi bruge? Den der. Skal vi bruge et æg? Ja. Okay. Kan du putte den der? Ej, hvor er du dygtig, skat. Der kom ikke engang skaller i. Ja. Ja. Kan du putte mel her i? Ja. Ja. Så skal vi have mel. Hele glasset fyldt op, ikke også? Ja. Kan du putte mel i? Ja. Ja. Skal jeg gøre det? Ja. Vent. Skal vi lige vente? Ja. Kan du sige 2? 2. Og kan du sige... Hvad siger man så? 1. 2. Ja. Og hvad mere? Og. En bold. Kan du sige 3? 4. Og hvad mere? Min. Nej, er det 5? Ja. Nu. 1 til. Og... Ja, så skal det i skålen. Ja. Ja, og så skal vi have Nutella i. Og mig. Ja, lidt mere. Så. Skal vi hjælpe hinanden? Og så Ja. Må jeg smage? Må jeg smage? Nej. Nej, du er en bandit. Kan du putte? Nej. Gitte, hvis du ser med, så er det her godt nok noget griseri. William! Ej, du er bandit! Ej! Nej. William, nej. Tror du, mor, hun gør det rigtigt? Jeg tror ikke, mor, hun gør det rigtigt. Vi er ikke så gode. Eden. Nej!
Skal vi rulle? Prøv at se, så gør vi sådan her. Sådan her. Se. Se. En lille en. Prøv at tage den her. En lille en. Okay. Okay. Tag den her rulle. Så ruller vi dem til små kugler, og vi ved ikke, om vi gør det rigtigt. Mere. Har du rullet den fin? Ja. Nej, hvor dygtig. Kan du putte dem her på? Nej. Nej. Den var fin. Vil du have en til? Ja. Ja, værsgo. Ja. Tak. Du er dygtig, skat. En til? Ja. Når I har lagt dem her fint ned på pladen, så skal der bare trykkes et hul ned, et lille bitte hul ned i dem, så der kan komme Nutella i, når kagerne er færdige. Ja, det er rigtigt, skat. Kan du trykke der? Ja. Vidste du? Sådan der. Og der. Så. Det var så det resultat, vi fik. Flot. Sådan der skal de se ud, agtigt. Kan du sige farvel? Farvel. Farvel. Hej. Hej. Smager godt. Ja. Og god.